vi skal skolen og punktum. Noget af det bedste, der har været, mens jeg har gået på mit gymnasie, det må nok være alt det kreative, vi får lov at lave, alt det gruppearbejde, vi laver. Vi får meget sådan frit spil i vores timer. I innovation, der sidder vi også blandt andet på bolde og på gynger for ligesom at fremme den kreative proces. Det synes jeg har været en super vigtig del af min gymnasietid at kunne få lov til det. I hvert fald på min studieretning, der arbejder vi rigtig meget med at få en idé, og det er ikke bare én idé, det er mange idéer. Og den første er ikke nødvendigvis den bedste. Så derfor har vi fået en hel masse værktøjer, som man også kan bruge senere hen. I design der har vi fået et lampeprojekt, hvor vi så hver skal lave vores lampe med nogle forskellige benspænd. Der har jeg fået, at den skal være lavet i keramik, og jeg skal blive inspireret af organisk modernisme. Og der har jeg lavet en collage med nogle forskellige ting, som jeg vil tage udgangspunkt i, blandt andet bobler og gobler. Når jeg så kommer frem til den her lampe, hvor man kan se boblerne, der ligesom går igen hernede, og goblerne, der kommer heroppe, eller goblen. Det er selvstændigt, men samtidig så bliver man meget mere et hold. Det er ligesom 3 år, hvor du har til at vise, hvad du kan, og få nogle gode venskaber, som holder. Hvad er et pænt ord for sindssyge lærer? Jamen, lærerne her på skolen, de er meget engagerede. De prøver også at få inkorporeret i timerne nogle forskellige pauser, som vi så kalder brain breaks, hvor vi ligesom får lov til at lige få rystet kroppen igennem, eller lige få tankerne på et andet sted, hvis det er, fordi der er så meget pensum, som vi skal lære. Det er 3. gang, vi laver det. Det fede på skolen blandt andet, det er, at vi tager putterne, det er så vores første G'er. Dem tager vi ind i faldeparken den første dag, som de starter på skolen, så de ligesom kan få lov at introducere dem selv. Så har vi desuden også 4 skolefester. Så har vi også desuden fredagscafé 1 gang om måneden, hvor folk også får mulighed for at blive rystet sammen. Vi er ikke et særligt stort gymnasie, og det har egentlig ikke været her særlig længe. Og det gør, at alle kender alle, og det synes jeg er super fedt i forhold til mange store gymnasier, hvor man egentlig ikke rigtig ved, hvem alle er. Endelig færdig. Ja! Jeg glæder mig så meget at ligesom kunne fejre, og nu har vi ligesom haft de her 3 år sammen, som vi har kæmpet igennem, og haft det skide fedt, men også skide hårdt. Jeg glæder mig til, at det bliver mig selv, der får huden på. Ens klasselærer kommer op og siger nogle ord, og en fra årgangen kommer op og siger nogle ord, og så tager man sig sammen ud på den her vogntur klassevis. Og det glæder mig sindssygt meget til.